Philip Rasmussen, først og fremmest, debut for FC Roskilde. Hvordan var det at komme i kamp? Jo, det var dejligt at endelig at komme i gang. Det har været lang ventetid med alt det her corona, så det var dejligt endelig at være ude på banen igen. 2-2 her i Nykøbing. Hvad er de første ord, der falder dig ind her efter kampen? Selvfølgelig er det lidt en tom fornemmelse, man står med efter kampen. Vi får en to gange, og de udligner på et meget sent tidspunkt. Så det er selvfølgelig ærgerligt. Samtidig må vi også sige, at de har en del chancer. Men ja, lidt en tom fornemmelse, jeg tror, vi alle sammen har her efterfølgende. Og personligt for dig selv, en masse minutter i benene og en kasse. Var det en drømmedebut, på trods af, at vi ikke fik 3 point? Ja, det havde så krævet de 3 point, hvis det skulle have været en drømmedebut. Men ja, endnu en gang dejligt at være i gang, og jeg synes ikke selv, jeg spiller min bedste kamp. Jeg har højere forventninger til mig selv, så ja, det skal nok komme. Og niveauet helt generelt, hvor føler du, vi står? Jamen, jeg føler, vi har en dygtig trup. Masse dygtige spillere, der arbejder stenhårdt på daglig basis. Så ja, jeg ser en masse potentiale i det her hold. Det gør jeg.